I synes, det er synd for disse mænd. De ville gerne have, at jeg havde en smule medlidenhed med dem. Men det har jeg ikke mere. Jeg er selv blevet underkuet og pint af disse folk, som tilhører ham, der hersker over mit land. En rigtig tyran. Man har prøvet at pine mine hemmeligheder ud af mig. Mine kære er blevet taget fra mig. Det her er hævn.